Nej. Nej. Det har jeg heller ikke. Jeg har bare slået af. Jeg fik besøg af min bedstemor. Nå, uha. Jeg har en tur i skoven. Ej, det bliver bare så hyggeligt. Ja, lad os komme på. Lunde bare. Du har vel husket chips i liv? Ja, selvfølgelig. Jeg har også husket sodavand. Og selvfølgelig. Ej, jeg har også glemt slik. Undskyld. Jeg har en lille smule. Godt. Nå, hvad skal vi lave? Hvem med SP eller K? Nej, ikke SP eller K. Alt andet end SP eller K. Jo, kom nu, Mille. Jeg vil så gerne vide, hvorfor dig og Mathias sender blikket til hinanden. Du ved godt, jeg kan lide ham. Fint. Så gør vi det. Okay, SP eller K, Frederikke? Procent. Hvor mange procent sætter du på Lukas fra klassen? 90. Nu! No. Ej, kan du godt lide ham? Hvorfor har du ikke fortalt os det noget før? Jeg synes, det var pinligt. Ej. Min tur. S, P eller K, Mille? S. Hvad synes du om... Kan du godt lide Mathias? Var det ikke Frederikke, der skulle spørge? Ja, Frederikke, hvad vil du spørge om? Kan du godt lide Mathias? Fint så. Ja, jeg kan godt lide ham. Hvad? Er det rigtigt? Ja. Jeg kan lige på toilettet. Okay. Sofie, vil du gå med? Ja, selvfølgelig. Vi skynder os. Ja, okay. Jeg synes altså, det er rimelig cool, du godt kan lide Mathias. Han skrev faktisk til mig i går, at han godt kunne lide mig. Ej, det synes jeg bare ikke, hun kunne være bekendt. Hun burde være min veninde. Hun kan ikke sådan bare lide Mathias, når hun ved, at jeg kan lide ham. Ja, det er virkelig ondt. Er det okay? Ja. Jeg tør ikke gå ud. Heller ikke mig. I hvert fald ikke alene. På samme tid. På tre. En. To. Jeg har nok bare sprunget sikring. Ja, det tror jeg okay. Altså også. Kom, lad os gå ud og skifte til nattøj. Ja, okay. Okay. Mille? Frederikke?
Sofie, er det jeg? Vil ikke godt stoppe? Det er faktisk ikke sjovt. Vil ikke godt stoppe, please? Jeg synes overhovedet ikke, det er sjovt, det her. Stop! Anders! Hvad fanden laver du? Din store idiot! Liv, hvad sker der? Anders, hvad laver du her? Det er ham, der har skræmt os. Anders, hvorfor gør du sådan noget? Det var da meget sjovt. Det var overhovedet ikke sjovt. Hvad laver du overhovedet her? Ellers skulle jeg da bare sidde derhjemme og kede mig. Og hvorfor gjorde du så ikke bare det? Det var meningen, at jeg skulle være en pigeaften. Det kan altså ikke være bekendt. Okay, piger. Det må I undskylde. Jeg skal nok gå hjem nu. Anders, vent. Du må godt blive lidt, men så skal du også gå hjem. Ja, det er okay, Anders. Men var det så også, der gik og slukkede lyset? Ja. Og smækket med døren? Jep. Ja, og hvad med dukken? Var det også dig? Ja. Var dukken lidt for meget? Ja. Er du sindssyg? Den dukke er altså bare vildt skræmmende. Men må vi ikke se den? Kan du ikke finde den? Nej, er du sindssyg? Det har jeg virkelig ikke lyst til. Mm-mm. Kom nu, Liv. Det er jo ikke farligt, når vi var Anders hele tiden. Men... Okay, så. Anders, vil du ikke godt lægge dukken væk igen? Jeg kan virkelig, virkelig ikke lide den. Jeg er enig med Mille. Okay. Men bare rolig. Den gør ikke noget. Anders. Let's go.